I dag vil jeg vise, hvordan man laver en cloning-effekt her i Final Cut Pro X. Det er faktisk ret simpelt. I kan lige se, hvordan det kommer til at se ud, når vi er færdige. Du er sådan, så komme hurtigt. Ja, der er det. Okay, godt, præcis. Rimelig sejt, ikke? Første vi skal gøre er, tager det klip vi vil bruge, tager det ned til min timeline, finder der hvor vi vil starte, kører lidt frem og sådan, og der, og så fjerner vi det første. Og så finder vi der hvor vi vil slutte. Så kan man lige høre det lidt. Der cirka, ikke? Og så trykker man B for at få den der hedder Blade Tool. Man kan også trykke heroppe og sådan her. Og så skal vi finde det næste sted, som vi vil have. Der. Kunne jeg godt tænke mig. Så trykker vi A og vælger det klip og sletter det. Så skal vi lige finde ud af hvor vi vil slutte videoen. Der. Og så sletter vi det resterende. Så skal vi have klippene oven over hinanden. Sådan her. Og de passer egentlig meget godt. Der kan man lige vælge at klippe det sidste af her. Og så lige tage det væk. Ja. Nu har vi så de to klip her. Og det vi vil gøre, det er vælge det her klip. Så trykker man på denne her. Og så trækker man egentlig bare. Kan I se det? Så kan man se det andet klip også. Og så vælger vi den her. Lige her i sengekanten. Trykker man done. Og se, man kan slet ikke engang se, at der er to videoklip i en. Og så kan man egentlig bare sætte den i gang. Ja, så simpelt er det egentlig bare.